Simon, i søndags der fik du lov til at starte inden på din favoritposition. Hvordan var det for dig? Det var utroligt dejligt. Endelig at komme ind på, ja, der hvor jeg selv føler bedst. Så ja, det var super dejligt at komme ind og spille der og vise, hvad jeg kan på min normale position. Har det givet dig smag for mere? Ja, det har det helt klart. Efter sådan en oplevelse, som jeg havde i søndag som modstand, det giver helt klart mere blod på tanden. Og ja, jeg vil bare gerne have flere kampe fra start. Hvordan ser du selv dine muligheder for noget mere spilletid her i efteråret? Jo, men jeg føler, at de er okay. Altså, jeg føler, at træneren har tillid til mig. Der er selvfølgelig også nogle stærke konkurrenter på pladsen, som jeg skal kæmpe med. Men efter, ja, jeg kommer ind og har gjort det godt sidste gang, så føler jeg, at jeg kommer tættere på. Og føler, at der er gode chancer for, at jeg kan få mere spilletid i løbet af efteråret. I morgen, fredag aften, der vender en kamp mod OB. Hvad bliver det for en kamp for jer? Det bliver en svær kamp. Utrolig svær kamp. Rigtig godt hold, de har OB, så vi bliver nødt til at være på 100%, hvis vi skal have et resultat med dernede fra.